Morgenbrød på Rakuti. Bager, æbler og spar, der har det hele. Inde hos Leopold kan man få billig mad, hvis man så vil stå op, eller burger herhenne. Det kommer håndværkerne. Og det var også nok markedsplads nummer 2. Og her kommer metro 4 om et år. Nu kører jeg godt nok ikke morgenbrød, men æbler. Der er 300 meter op til Rakuti Terre med markedet med spar, supermarked, og bager, og grønthandler og slagter.